Vi har valgt at fortælle om kulhydrater. Kulhydrater er opbygget af carbon, hydrogen og oxygen. Det er opdelt i 3 grupper: sukkerarter, stivelse og fibre. Sukkerarter kan fx være frugtsukker og druesukker. Stivelse kan fx være brød og pasta, og fibre kan fx være skallen af korn eller frøskaller. Alle kulhydrater har samme skabelon. Den er C6H12O6. Sukkerarter består af monosakkarider og disakkarider, hvilket vil sige, at der er et saccharid eller 2 sakkarider. Vi har for eksempel bygget en monosakkarid for druesukker, hvilket består af en dobbeltbinding og så videre. Fibre og stivelse består af polysakkarider, hvilket betyder, at der er mange sakkarider. Og mono- og disakkarider, det er hurtigere og lettere for kroppen at nedbryde. Så det er godt til, hvis man har brug for noget sukker hurtigt. For eksempel folk, der har sukkersyge og har fået insulinchok. Det var bare et eksempel. Og polysakkarider er sværere og langsommere for kroppen at nedbryde. Så det er godt til at holde energi i kroppen i længere tid ad gangen. Og have mere næring.